Jeg har lige fået nogle nye varer hjem til min lille butik, så nu vil jeg prøve lige at vise dig, hvad det er. Jeg har fået de her gode skæreplader, roterende skæreplader hjem fra Prøma, som er super. Som du kan se på billedet, er det den sorte, der ligger bagved, og så kan du dreje skærepladen. Genialt. Så er der nogle gode kvillerammer i en god størrelse. Der er sådan nogle magnetskåle, som, ja, det kan jo ikke hedde en magnetnålepude, men der er magnet i, så nålene kan ligge her. Og så er der et plastiklåg ovenpå. Og du kan se, der ligger allerede nogle nåle, som følger med i prisen. De nåle kan du selvfølgelig også købe løse her. Super gode, lange og tynde. Og hernede er der også nogle ganske, ganske almindelige stålknapnåle. Gode, lange og tynde også. Så er der håndtag til, at hvis du har problemer med at holde linealen, når du skærer, så kan du se sådan en håndtag på, hvor der er sugekopper her, og så kan du holde den lige den vinkel, du gerne vil. Så er der flisofix til, når man skal applikere, både her i ark, og her som tynde, små ruller i metermål, hvis man laver noget bånd eller noget flet. Så er der nogle rigtig seje taskehåndtag her med nogle ringe, så man nemt kan sy dem i. Super flotte. Og her er der en rigtig god rigtråd. Der er mange, der rigtig godt kan lide at bruge en rigtråd. Og så er der skærer til rulleskærerne, som jo ikke er til at undvære. Der er ikke noget værre end et sløv rulleskærer. Og her er så nogle kvildetusser, som man kan tegne op med, og lige skal fugte med en fugtig klud, så er det væk igen. Der er også pedariæsker her i mange forskellige størrelser. Firkantet og sekskantet, i alt i seks forskellige størrelser. Og til sidst, men ikke mindst, har jeg også fået de her store sybokse hjem igen. De er super, hvor man kan have alt sit tråd her, hvor man kan tage de her indsats op. Og der kan jo både se tråd her på, men der kan også stå tråd ind imellem. Rigtig smart og med håndtag, så den er nem at have med sig, og der kan være rigtig mange spoler her på, som du kan se her på billedet, alt efter størrelsen. Så det var lige nogle af de nye ting, jeg har fået hjem til at fylde butikken op. Så prøv at komme og kigge dem, eller se dem i min netbutik. Der er de også alle sammen. På gensyn.